Fredag den 17. maj havde FOMO inviteret til reception i anledning af FOMOs 50-års jubilæum. Cirka 750 gæster besøgte FOMO på Odensevej den dag, og der blev hurtigt meget lang kø til de lækre pølser og den skummende fadøl, der her blev serveret. Gaver og blomster fyldte snart godt op på kontorerne. Forsikringsforeningen FOMO blev dannet den 15. maj 1963, og det betyder altså, at vi blev 50 år i onsdags. I forbindelse med receptionen bliver der underholdning med festtale ved tidligere direktør og bestyrelsesformand Knud Fing, og han vil berette om FOMOs historie. Som start på jubilæet var Vivian og jeg sammen med Grete Johansen, Carl Sinke i onsdags den 15. maj. På datoen for FOMO stiftelse i 1963 var vi på besøg på Sankt Jørgens Kirkegård og nedlagde en buket med FOMO-bånd på hans gravsted. Det var ham, der var stifteren af FOMO for 50 år siden. Men ellers så skal der lyde en stor velkomst til alle jer gæster, der er kommet på besøg her i dag. Velkommen til kunder, medlemmer, samarbejdspartnere, til bestyrelsen, revisorer, æresmedlemmer, til personalet, hvor det også glæder mig at se de medarbejdere, der inden for de sidste par år er ophørt med deres virke på kontoret. Velkommen til jer alle, og jeg håber, vi vil få nogle rigtig gode og hyggelige timer sammen her i eftermiddag. Man drøftede jo så ideen der på postkontoret, og for at være nok, så enes man om at rette henvendelse til alle tjenestemænd i byen, DSB, toldvæsen, politi og det kommunale personale. Efter utallige møder, så blev det indkaldt til stiftende generalforsamling den 15. maj 1963, og her blev FOMO til. Jeg vil bede forsamlingen om at være med til at udbringe et trefoldigt leve for FOMO. Og tak for det, I hørte efter. FOMO, længe leve! Hurra! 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 Efter diverse taler underholdt grupperne fra Langeland med festlige sange, og Peter Moskarten gav en flot koncert. Det blev en rigtig festlig 50-årsdag. FOMOs vegne sige alle jer, der mødte frem og var med til at festliggøre dagen, en hjertelig tak sammen. Sidst, men ikke mindst, tusind tak for de mange flotte gaver, vi modtog på jubilæumsdagen. FOMO, det er din og min forsikring.